velkommen til verdens bedste morgenpodcast. Her får du det bedste fra ugen, der er gået i verdens bedste morgen. Så er vi klar med endnu en uges udgave af verdens bedste morgenpodcast. Vi er her alle sammen. Ja. Træfarvet is. Det kan man jo godt kalde det. Hvad for en farve vil I egentlig være? Jeg vil ikke starte. Du vil ikke starte? Så lægger jeg ud, for jeg er slet ikke i tvivl. Hvad for en er du? Jeg vil helt klart være chokoladen. Chokoladen? Ja, den brune. Ja. Ja, du også. Du er noget, der er noget spansk over dig, noget rapt. Ja. Noget... Jeg tror, hvis vi tjekkede dine gener, så ville der være noget tjekke i dig. Mm. Tjekke? Ja, jeg tror, der ville være noget tjekke i dig. Jeg synes, der er langt fra spanier til tjekke. Ja, det er, jeg vil helt klart være den hvide, og jeg tror, du vil være den lyserøde, Daniel. Lyserøde? Ja, den røde. Det er fordi, du er klart den mest... Du har længst hår af os alle sammen. Jamen, lyserød er bare feminint. Sådan... Lyserød er bare sådan lidt... Åh, du ved, hvis man er en lyserød... Det er fordi, det er fordi du er sød. Men nu skal vi i gang med at fortælle jeg om, hvad det er. Oprindeligt er jeg jo fra Grækenland. Ja. Du er jo ikke lyserød. Jamen, de kan godt... græske gener. Du ligner bestemt også en, der godt kunne være fra Grækenland. Tak. Og ja. Du ligner en, der kunne være fra Peru. Apropos ting, der ligner ting. Daniel, ja. Du har set et spøgelse. Lad os jo bare lige sige til dig. Du ligner en, der kunne være fra Danmark. Det her, det bliver Rusland. Den mest mærkelige podcast intro nogensinde. Men jeg vil sige, Daniel, jeg ved jo, at i den her podcast, der skal vi omkring, at du har oplevet, at det har spøgt. Du har set spøgelser. Det er fuldkommen vanvittigt. Ja, jeg har oplevet det flere gange, men den her historie er meget, meget voldsom. Den er voldsom. Altså, det blev så uhyggeligt, at hårene, de rejste sig på mine arme. Og hårene er stadig rejst på mine arme. Det var faktisk virkelig klamt. Og så, apropos klamt også, Louise, du siger... Hold op, jeg er altså god til at lave de overgange her. Ja, det skal jeg da love for. Louise, du siger, at Emil Thorup er klam af en helt speciel årsag. Og du siger decideret, Emil Thorup er et klam menneske. Skal vi finde ud af, hvorfor Emil Thorup er et klam menneske? Det kan du høre og meget mere i podcasten. Tillykke, skulle jeg til at sige. Tak skal du have. Her får du en god fornøjelse. Verdens bedste morgenpodcast giver dig de gyldne momenter fra ugen, så du ikke går glip af noget. Lasse, hvor mange penge skulle du have for at ændre dit navn til Lasse Dickhead? Lasse Dickhead? Altså sådan for godt, for altid. Ja. Jeg vil for evigt gå i historien som Lasse Dickhead. Okay. 2 millioner. 2 millioner, vil du gøre det for 2 millioner? 2 millioner, det synes jeg egentlig, det er en okay sum. Jeg tror, jeg vil kunne mærke lidt lykke og få lidt luksus, ikke? Få en ny bil og sådan noget. Okay, jeg spørger dig, fordi Elon Musk, du ved, manden bag... Vil han betale mig for det? Nej, jeg vil ikke betale dig. Ja. Men han har tilbudt Wikipedia. Du ved, den her side, hvor du kan søge alle mulige facts om kendte og alt muligt. Ja. Han har tilbudt dem 1 milliard for at skifte navn til Wikipedia. Nej! Og det er rigtigt, det her. Ej, hvor sindssygt. Det er simpelthen så dumt. Hvorfor? Jamen, fordi at han synes, at de er nogle store nasserøv. Det er jo sådan en brugergenereret side, altså hvor at vi som bruger af det, skal gå ind og skrive de informationer, hvis vi lærer noget nyt om, lad os sige, Lenny Kravitz eller en eller anden kunstner, så skal vi gå ind og tilføje det. Klart. Så det kræver ligesom en del af os som bruger, og ofte så beder de også om penge, fordi ligesom for at holde den her side i gang. Ja, det er rigtigt. Og øverst står der nogle gange, vil du donere nogle penge, vi har brug for dem. Lige præcis. Ja. Så han synes, de er nogle store nasserøver, og har simpelthen tilbudt dem 1 milliard kroner for at skifte navn, fordi så håber han lidt på, at det kan stoppe med, at de spørger så meget penge. Er det ikke langt ud? Jo, det er sindssygt. Jeg synes, at det er et levende bevis på, at penge, det kan gøre dig fuldstændig galt i skrald. Jamen, det er også sindssygt. Jeg kan jo ikke tro, at han næsten mener det, fordi de vil jo aldrig sige ja til Wikipedia. Der er jo ikke nogen, der vil sige, jeg var lige inde og tjekke på Wikipedia. Altså, det kan, det kan du ikke. Nej. Det lyder også som noget helt andet. Altså... Ja, det gør det. Det gør det helt til der, hvor kommer nogle grimme billeder frem til et sted, eller noget, det i hvert fald. Altså. Ej, det er i hvert fald ikke en valid side. Jeg ved godt, at man også skal tage det, man læser på Wikipedia med et vis grans salt, men alligevel... Ja, men hvis det nu hedder Dickpedia, så ville jeg nok være lidt mere skeptisk. Ja, det tror jeg på. Du lytter til verdens bedste morgenpodcast. Det allerbedste fra ugen, der er gået. Og nu bliver det lidt hyggeligt. Ja, hold op. Fordi på tirsdag er der jo Halloween, og vi har en plan her i verdens bedste morgen. Vi kunne godt tænke os at komme ud og sende morgenradio fra et hjemsøgt sted, og måske ovenikøbet få lov til at sove der. Ja. Altså, så vi ligesom kan finde ud af,
om der er spøgelser, fordi det er jo noget ved, de mest huserer om natten, de bæster. Det er nemlig det. Det er ikke så meget en morgenting, de gør. Nej, så vi skal have fundet ud af, hvor der spøger. Ja, og vi har fået en masse ind. Vi har fået den her fra Louise, hun skriver, den gamle psykiatri i Middelfart. Det ja. Lyder uhyggeligt. Der skulle være sådan noget med, at de har lavet det hvide snit og alle mulige sindssyge ting der med skalpiller. Ikke lækkert. Så har vi fået den her besked fra Mia. Hun skriver, Egeskov Slot, der siges det, det spørger rigtig meget. Okay, det er garanteret noget med nogle hvide damer, der vandrer rundt, kunne jeg forestille mig. Ja, og apropos det, ikke? Vi har fået den her besked, eller faktisk ikke noget med hvide damer, men noget med spøgelser i hvert fald. Anja, hun har skrevet, haveanlægget i Christine Ro ved Christiansfeld, der skulle det spøge ret meget. Det siges, at både Christine Fredericia von der Holstein, som er hende, der har anlagt den her Christine Ro her, og hendes hest, og hvem der er blevet hængt i buldladen tæt på, går igen derude. Nej. Og så skriver hun, at hun var en dag derude med sin mor og søn, og hvor hun både filmede og optog lyd. Og i baggrunden af en samtale mellem sin mor og søn, der var der en kvinde, der lige pludselig begyndte at snakke med. Nej. Og som begyndte at grine. Og der var ikke andre biler på parkeringspladsen, og der var ikke andre folk i nærheden. Kan Christine ikke lige sende de optagelser til os? Det er Anja. Kan Anja ikke lige sende de optagelser? Jeg håber ikke, Christine. Christine, hun skal lade være med at sende noget som helst til mig, fordi så er hun så er en ånd, der sender noget til os. Det gider jeg simpelthen ikke. Jamen, vi skal jo have fundet et sted, Lasse. Ja. Men spørgsmålet er, hvor vi skal tage hen. Det er det, og vi har eftersøgt nogle steder. Vi har fået en besked fra Jessie, der har skrevet, Sønderborg Slot har den hvide dame, der går rundt. Ja. Det gad jeg altså helst ikke. Nej. At se en hvid dame der. Og lige bombe ind i hende. Ja. Ej, tak. Men apropos den hvide dame, så er der vist også noget med en tilsløret dame, kan forstå, på Kjærgaard Landbrugsskole. Så jeg synes, vi skal sige godmorgen til Ole Vind, som er studievejleder og underviser på skolen. Godmorgen. Godmorgen, godmorgen. Ole, hvad er det, der foregår af underlige ting ude ved jer? Det er sådan, at Kjærgaard er en gammel herregård bygget i 1440. Men går vi et stykke frem, så i 1535 kommer en ejer, der hedder Niels Lange. Ja. Niels Lange, han er jo en rig herremand, og han har en søster, der bliver forelsket i en af de der festebønder, der var her på stedet i området. Dengang måtte sådan en rig adelsdame jo ikke være forelsket i sådan en simpel bundeknold. Ej. Det er jo under stand og værdighed. Ja. Og Niels, han bliver sur på søsteren og smider hende i fængsel, i vores kvindefængsel, nede i kælderen. Okay. Og der ser hun så i fængsel i 7 måneder. En morgen, hvor køkkenpigerne kommer ned for at give hende mad, så i løbet af natten har hun født et barn derinde på gulvet. Okay. Og da Niels han hører det, så bliver han fuldstændig rasende, for nu har hun jo virkelig bragt skam over familien ved at føde det, man i gamle dage kaldte et uægte barn. Ja. Han tager faktisk det nyfødte barn, går ind ved siden af og brænder det inde i jomfruovnen. Ej, åh oh, nej. Og han bliver så sur, så han murer kvindefængslet til, så søsteren hun bliver begravet levende. Nej. Sikkert er og, skidt kage. Og det er så noget af det, som der er efterdønninger af nu, kan jeg forstå. Og det så sker, det er, at så kommer vi frem til 1600 og et eller andet. Der er det så Frederik von Gerstorff, der har hørt historien. Han siger, det passer jo ikke. Nej. Så han siger til medarbejderne, hun, lad os se, hvad der er derinde. De hugger, de hamrer. Lige før de kom igennem, så bliver de bange. De overtroiske smiger redskaberne. Frederik, han hugger selv hul, og lige da han kom igennem, så lyder der indefra. Frøken Langes sjæl rammer ham. Han falder om på gulvet, og så er han lam i venstre siden resten af sin dage. Nej, da. Han dør som 37-årig. Men siden dengang, hver aften kl. 12, kan vi høre kvinden, hun kalder på sit barn, inden fra jomfruovnen. Nej, føj for det lyder jo som et magisk sted, Ole, og det er jo der, jeg så gerne vil stille dig et fantastisk fedt spørgsmål. Må vi godt måske sove der fra mandag til tirsdag næste uge og sende radio der fra tirsdag? Det prøver vi. Fantastisk. Jamen ved du hvad, så snakkes vi ved. God dag. Og tak for din vilde historie. Er der en værre en med løjer i? Nå, jamen det bliver jo spændende, Lasse. Ja, det gør det. Højdepunkterne fra ugen, der er gået. Med verdens bedste morgen. Vi skal vende spøgelseshistorie. Har du nogensinde set spøgelse, Lasse? Nej. Det har jeg heller ikke, men du tror jo heller ikke en skid på det. Nej, altså om jeg så havde set noget, der mindede om et spøgelse, så var det ikke et spøgelse. Jeg tror jo mega meget på det, ja. Men jeg har aldrig nogensinde set et spøgelse. Men det er der en, der har. Og nu skal vi en tur til Fredericia, hvor vi har Helene med fra. Godmorgen til dig, Helene. Godmorgen. Helene,
det er jo ikke, altså som jeg kan forstå det, så er det dine børn, der har set ting og sager. Og det hører man jo af at tælle det der med, at børn er mere modtagelige over for den slags. Lad os lige høre, hvad det er, de har oplevet. Jamen altså, jeg havde puttet min yngste, han var cirka 3 år gammel dengang, sov inde i mit soveværelse, og jeg havde taget nogle snacks med i stuen, hyggede mig lidt serie der. Og så kan jeg bare høre, at han begynder at snakke inde i soveværelset og tænker, nå, unge mand, du skulle jo sove. Ja. Men da jeg så kommer der ind, så står han op i sin trammeseng og kigger lige ud i luften og spørger mig, hvem var manden, mor? Nej! Jeg tænkte bare, hvad satan? Er der nogen herinde? Ja, så kommer de sgu ikke levende ud igen, da, hvad fanden? Nej. Er det creepy? Ej, jeg havde det simpelthen fysisk dårligt og vandrede rundt i min lejlighed med et bed. Nej! Jeg havde simpelthen lidt åndssvagt ud, jo. Sagde du noget? Altså, sagde du noget til det her genfærd, som der muligvis var der? Ja, det gjorde jeg faktisk. Altså, jeg er jo en farlig en. Ja. Fordi, altså, hvis der er nogen herinde, det er fint nok, du er kommet ind, men du kommer ikke ud herfra. Det kan jeg godt. Ej, hvor er du god, Helene. Hvad så? Altså, hjalp det noget? Stoppede spøgeriet? Ja, ved du hvad? Der har faktisk ikke været så meget. Nej, det er for farligt for sådan en genfærd. Du fik skræmt det langt væk. Så det er skabt psykopat, jeg for mig. Men hvor er det godt, at det virker? Simpelthen bare lige at true lidt der. Så hvis der er nogen, der har brug for en udrensning, så kan de bare ringe til dig, Helene. Så kommer du med battet. Ja. Så er problemet løst. Ja. Tusind tak for det, Helene. Selvfølgelig. Og så skal vi også sige godmorgen til Michelle fra Als. Godmorgen til dig, Michelle. Godmorgen. Michelle, hvad er det, du har oplevet? Jeg har min farfar, som synes, han skal lave lidt ballade samtidig. Er det rigtigt? Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om jeg synes, det er creepy eller hyggeligt. Jamen, en oplevelse, den var lidt creepy. Ja. Valgte han at tage vores skænk, vi havde... sådan overskæng hængende på skabet, og kytte det hele ned på gulvet med skab og det hele en nat. Nej. Så jeg fløj op af sengen og tænkte, hvad sker der? Så alt lå bare ud på gulvet. Ej. Farfar, den drillepind. Ja, og det viste sig så, at vi så bagefter kunne se om morgenen, at der faktisk også var fingeraftryk på væggen. Ej. Men altså, det er jo farfar, så det er jo okay. Ikke? Ja, jeg blev lidt sur på ham, fordi det gik jo mange ting i stykker, men og så har jeg oplever jeg tit, at han står bag ved mig og puster mig i nakken, og jeg ellers laver andre små drillepinde ting, og så må jeg jo bede ham om at lige at stoppe og gå ud, hvis han ikke kan opføre sig ordentligt. Tusind tak for det, Michelle. Jamen, det var så lidt. De gyldne momenter fra verdens bedste morgen. Hvordan skal Maria lave et godt move på sin nabo? Det er blevet tid til dagens dilemma i verdens bedste morgen. Altså, det er jo lige for, at vi næsten skulle have haft saxofon og alt muligt noget af det her. Fordi det... nu skal vi i kærlighedens hjørne. Ja. Er vi klar til at hjælpe Maria? Ja, lad os gøre det. Godt. Maria, hun skriver. Jeg er flyttet i en ny lejlighed, og ved siden af mig bor en virkelig lækker fyr. Vi har hilst på hinanden nogle gange på trappen, og hvor jeg har præsenteret mig selv, men heller ikke mere end det. Jeg tror, han er single, og jeg har ikke set ham sammen med en pige. Hvordan laver jeg et godt move på ham? Jeg har kun haft én kæreste og er temmelig urutineret i at score. Kan I hjælpe? Skriver Maria. Ja. Ja. Jamen, jeg kan godt starte her, fordi Maria, jeg vil sige, det første move, du skal gøre, hvis du absolut skal score den her nabo her, det er, at du skal flytte. Ej, hvad mener du? Du skal ikke skide, hvor du spiser. Du skal ikke score din nabo. Ved du hvorfor, Louise? Fordi, at okay, hun har haft én kæreste før. Det her kan jeg jo ende med at gå galt i går. Fordi typisk så tror jeg, at man har mere end to kærester, før man finder den eneste ene i går. Så skal hun til at være nabo med sin eks. Med sin eks. Det gider du ikke. Ej, men der er da ikke nogen, der ved, at de når at blive kærester. Ej, og så bor de jo også sammen med det samme næsten. Altså, de bor lige ved siden af hinanden. Med det samme. Du er aldrig fred. Hvis hun vurderer, at han lige er noget for hende, så tænker jeg bare, go for it, nabo eller ej, så går hun da altid selv flytte, hvis det skulle blive for meget. Nej, du ender med at smadre den hverdag fuldkommen. Og det er ikke, fordi jeg skal være pessimist, men jeg vil bare sige, altså de fleste forhold, de går dårligt. De går skidt til sidst. Skilsmisseraten, for ikke at tale om den. Okay, nu er det jo ikke, fordi vi skal hjælpe hende med at vurdere, om hun skal eller ikke skal, men mere, hvordan hun skal. Jamen, vi kunne måske også lige starte lidt længere bagud og så sige, er det måske en god idé. Men altså, hvis du absolut skal, så kan det da være, at du skal... det kan godt være, at du skal invitere ham på en kaffe inde ved siden af. Han bor lige ved siden af, han kan jo altid komme ind. Det synes jeg var en god idé. Ja, tak. Jeg tror, Maria, at jeg vil gå ind til ham
med en, et glas rødbeder. Ja, okay. Et helt nyt glas rødbeder. Ja. Og så vil jeg spørge, kan du ikke hjælpe mig med at åbne den her? Jeg har simpelthen ikke muskler til at hjælpe mig med at åbne den her. Så åbner han den selvfølgelig og siger, du har også bare nogle store, flotte, stærke. Ej, du ved ikke, om jeg vil køre ned ad den sti. Men så vil det i hvert fald lige være anledningen til lige at sige, nå, okay, her bor du, og hvordan går det her, og hvad laver du, og hvem er du? Ja. Så, det er sådan lidt, og så føler han også lige, at han har gjort noget for hende. Det tror jeg godt, I mænd kan lide. Og så med et blink i øjet, jeg bor jo lige inde ved siden af. Præcis. Så. Hvad tænker du om den? Hvordan vil den blive modtaget, Lasse? Den sikkert blive modtaget super fint, men Maria, du skal ikke prøve at score ham. Men altså, vi er jo selvfølgelig nødt til at finde nogle råd til dig. Det er jo det, du efterspørger. Det er jo ikke min dumme hjælp, du efterspørger. Præcis. Og vi skal en tur til Esbjerg. Vi har nemlig Kasper med. Godmorgen til dig, Kasper. Godmorgen. Kasper, Lasse, han var jo virkelig meget imod, at Maria, hun skulle gøre noget. Han synes, man skal holde sig væk fra en nabo, fordi det kan gå galt, og så bliver det akavet. Allerførst, synes du, at Maria, hun skal gøre noget? Ja, det synes jeg da. Ja? Altså, hvis man føler for det, så skal man da bare springe ud af det, kan man sige. Og så har du jo også et forslag til, hvad hun skal gøre, og jeg synes lige, at vi skal sætte en stemning. Ja. Kasper, hvordan skal hun næle den? Det er spændt på det her. Jamen, jeg tænkte, at det var, at man kan jo sige, at alle mænd, de elsker jo kage. Ja. Og sådan noget. Så hun skulle starte med at gå ind og spørge, om hun kunne låne noget sukker. Ja. Ved ham. Og så, hvis hun spurgte, hvorfor, så bare sige, at hun var ved at bage en kage eller et eller andet, og så kom ind med noget kage bagefter, hun har bagt. Det var en skidegod idé. Lidt for at starte en samtale der. Okay. Men altså, og så kan de så tage en kop kaffe bagefter, og så er det ene ført til det andet, og ja. Ja. Lad os nu sige, det var dig, der var naboen. Var du sprunget på den? Jamen, det tror jeg da. Hvad for en kage skal hun bage? Skal det være sådan en lidt seksuel kage? Hvad kan det være? Det ved jeg ikke. En chokoladekage. Der er sådan lidt blød i det. Okay. Ja. Tror jeg, det kunne være. Ja, den er fræk. Den er lidt fræk. Er det rigtigt? En god svampet chokoladekage. Kasper, jeg bliver sgu lidt forelsket i Maria lige nu, altså. Det kan jeg mærke, hvis hun kommer og siger det. Så. Ja, okay. Jamen, jeg mærker også, hvor jeg er om til hende. Jeg er ikke til at stille. Nej, det er det. Sådan. En god svampet chokoladekage, Maria. Kaspers trick. Gå ind og spørg efter sukker. Spørg, om han har lidt sukker. Og når du så har bagt kagen, så gå ind og server den. Ja. Jeg synes, det er et mega godt forslag. Det er det. Kasper, tusind tak for dit gode råd. Det var også lidt. Ja, vi har også fået nogle flere her. Ja. Skal jeg ikke lige hurtigt nå? Der er også den her fra Fride. Hun siger, at ligesom du snakkede om før, Louise, har hun ikke en hylde, der skal op på væggen? Ja. Men elsker, når de får ros, præcis, efter han har sat den op. Ja. Og så byder hun ham ind til en kaffe, ikke? Ja. Efterfølgende. Så det er den der med, han skal få lov at vise, at han er en mand. Præcis. En rigtig mand. Ja. Så det kan man jo også gøre. Så har vi også lige den sidste her, den fra Lene. Hold en fest, kontakt ham og sig, at der nok bliver meget larm. Og så siger du, han er velkommen, der er øl. Åh, dem var faktisk også meget godt. Ja, for så er der også alle mulige andre mennesker, så kan man ligesom snakke sådan lidt mere løst. Jeg tænker også, det kan være en form for 60-trins raket, måske. Ja. Altså, at vi starter med sukker og kage, og så måske en efterfølgende fest. Og så en date. Okay. Og så lige sidste råd for mig. Lad være med at spørge, om han vil på date eller noget. Du skal ikke date din nabo, Maria. Det er bare mig. Okay, og Lasse, han er sortsager, Maria. Sådan er det. Ja. Jeg synes helt klart, du skal go for det. Du må godt lige give os et lille tip, hvordan det er gået, når du har forsøgt dig med det her move. Hvis du også har brug for hjælp til noget, altså til et dilemma, der skal løses, eller måske et lille scoretrick som Maria her, så kan du altid skrive til os, og det gør du altså på Verdens Bedste Morgens Facebook-side. Verdens Bedste Morgen podcast giver dig de gyldne momenter fra ugen, så du ikke går glip af noget. Er det mig, der er mærkelig? Daniel, det er dig, der kan bringe noget til bordet i dag. Ja, og det er sjovt, du siger bord, fordi det har faktisk noget med mad at gøre. Ja. Jeg er lidt i tvivl om, det er mig, der er mærkelig, men hvis jeg nu for eksempel oplever et nyt sted, jeg kommer ud og spise, eller bestiller mad fra, eller henter mad, og bliver vild med det, så har jeg en tendens til at spise det. Dag efter dag efter dag efter dag, indtil jeg fucking ikke vil have det igen nogensinde. Altså sådan et godt takeaway-sted. Ja, et eksempel er, jeg for nylig faldet over et falafelsted, jeg synes var fedt. Ja. Klip til, at jeg har været der 8 dage i streg. Nej, seriøst? Ja. Så du har for evigt lyst til det samme, hvis det bare var godt den første dag? Det var sundt, det var godt, det var ikke for dyrt. Ja. Perfekt. Ej, sjovt. Jeg kan faktisk godt give det ret i det. Men jeg har det dog ikke så meget med takeaway, men mere, hvis vi nu har fået en god ret, en god ny ret derhjemme, en eller anden tærte eller et eller andet andet, så laver jeg det også bare, ikke hver dag, men så får vi det måske 3 gange på en uge, og mine unger er ved at
kører død i det. Det er din hofret lige pludselig. Ja, ja, jeg forstår. Ja. Altså, jeg har jo faktisk lidt haft samme episode som dig. Men det har været med det har jo været med Guds egen opfindelse. Kebabboksen. Det er kebabboksen. Kebabboksen. Ja, kebabboksen. Ja. Den er billig. Den er lækker, der er salat, og der er fritter, og der er drevet i, og der er dressing i. Mums. Og det har jeg altså nogle gange. Jeg tror, det var i sommerferien, hvor jeg kom til at spise det 5 dage i streg. Ja. Og det er bare godt. Så altså, tror jeg, man bliver lidt træt i kebab. Men det var også der, jeg fandt ud af, at det her, det skal stoppe. Jeg har lyst til en kebabboks lige nu. Det er nemlig Guds egen opfindelse, som jeg siger. Kebabboksen. Mm. Jeg synes ikke, du er mærkelig. Men måske 8 gange er for meget. Ja. Men også fordi, at... Det er jo åndssvagt, for jeg kan jo godt lide den her pizza. Ja, ja. Og nu har jeg fået en 8-dages streg. Nu gider jeg ikke have den mere. Altså ødelægger du det for dig selv? Jeg ødelægger det for mig selv. Og ved du hvad? Jeg gør det også med musik. Nej. Ah, med sang eksempelvis. Nyt nummer. Ja. Repeat. Ja. Det er alt, du synes, der er godt. Jeg tømmer det for dopamin, ja. Og så videre til det næste. Og så videre til det næste. Ja. Du misbruger det faktisk lidt. Ja, dopamin misbruger. Ja. Ej, jeg tror faktisk overhovedet ikke, du er den eneste, der har det på den måde. Nej. Jeg synes, vi skal spørge, hvad den seneste ting er. Du har haft en mani med enten at skulle spise konstant, eller måske under købet høre konstant. Mm. Og nu skal vi en tur til Haderslev, hvor vi kan sige godmorgen til Katrine. Godmorgen. Katrine, hvad er det, du har en mani med at spise? Ja, den har været langvarig, men jeg spiser jo kage, og jeg siger stort set næsten hver dag, fordi det er meget, mit meget lille næsten, og har gjort i mange, mange år. Og også sådan, at min søster har sagt, at jeg har lidt et problem med det måske. Er det en bestemt kage? Nej, det er bare kage. Generelt? Altså, jeg kan faktisk ikke mindes, at jeg aldrig har haft det sådan, at jeg kan måske sådan holde mig væk fra det i løbet af dagen, men så går det galt om aftenen. Jeg skal bare have noget kage. Ej. Er det et fix? Ja. Ja. Ja, på en eller anden måde. Og man ville jo ønske, at det var æbler eller et eller andet i stedet for. Ja, det gør slet ikke det samme. Nej, det kan slet ikke det samme. Tak for det, Katrine. Tak. Lad os også springe en tur til Esbjerg. Sig godmorgen til Henrik. Jamen, godmorgen da. Jamen, Henrik, jeg fornemmer lidt, at dit behov, det hænger lidt sammen med et andet behov. Lad os lige høre, hvad det er, du ikke kan lade være med at spise. Jamen, jeg har et kæmpe behov for både popcorn og romkugler efter sex. Okay. Ja, det kan godt være, at det er en sjov kombi, men det er den heldige tvingelighed for mig. Sex, popcorn og romkugler. Men det kræver da en vis form for forberedelse. Ja. Nej, det ved jeg ikke. Altså, nu har vi altid både popcorn og romkugler på lager, så... Okay, det er imponerende alligevel. Ja, og vi har rent faktisk også romkugler i sengebordet, så... Det var ved at få i krig. Ja. Genialt. Ej, ja, okay. Og, jamen, ja. Tak for det, Henrik. Jamen, selv tak, og fortsat god dag. I lige måde. Jamen, Daniel er på ingen måde. På ingen måde mærke. Så absolut ikke. Du lytter til verdens bedste morgenpodcast. Det allerbedste fra ugen, der er gået. Nu bliver det uhyggeligt. Gør det det med den der? Koldt væk. Synes du ikke, det er uhyggeligt her? Prøv nu. Ej, men det er jo simpelthen fordi, at vi på tirsdag skal... Det er overhovedet ikke uhyggeligt. Det er overhovedet ikke uhyggeligt. Ej, det er da lidt uhyggeligt, Daniel. Det må du da give mig. Det er mundtet uhyggeligt. Det er mundtet uhyggeligt. Det er lidt evigt. Det er det ikke. Det er ligesom at komme ind i en slikbutik, hvor det er vildt hyggeligt, og sådan måske lidt... Daniel. Hvad vil du have haft noget mere sådan noget... Ja, eller sådan noget dødsrallen. Ej. Seriøst? Ja, nogen, der skriger efter hjælp. Okay, prøv lige 2 sekunder. Nå. Nej, men det er fint. Jeg har ikke noget. Du har ikke noget. Det er fint. Vi okay. Kører slikbutikken videre. Vi kører... Og nå, men og så gik jeg ind, og så var der labre larver. Det er jo simpelthen fordi, at det er Halloween på tirsdag, og derfor så har det handlet rimelig meget om spøgelser i den her uge, også fordi, at vi skal ud og sende... Uha, det er uhyggeligt. Nu kan I mærke det. Ret hjemmesøgt. Hold da op. Stop, du ødelægger det hele. Nej. Nå, men så kom vi jo til at tale om det her ude på redaktionen i går, og så fortæller Daniel, at han jo rent faktisk har set et spøgelse. Lasse tror ikke på det. Jeg har aldrig set noget, men tror på det som bare pokker. Du har set noget, Daniel. Jeg har set det. Hvad er det, du har set? Jamen altså, jeg har på et tidspunkt været deltager i noget, der hedder Tør Du? Mm. Som var en flok YouTubers, influencers og comedians. Og vi skulle ud og være på nogle... jeg var for eksempel en del af et hold, der skulle være på en gammel kro, der hed Bromølle Kro. Og på den her kro, der har ægteparret for mange, mange år siden, dengang der ikke var telefoner, dengang der ikke var biler, dengang folk rejste fra sted til sted, der har de slået gæster ihjel. Okay? Nej! Jo, de har kvalt dem og banket dem ihjel. Nej! I løbet af natten. Og lige ved siden af var der en å, og der er de så smidt de her lige ned. Ja.
historien er så, at 100 år senere, så skal den her å renoveres, eller der skal ordnes noget med nogle sluser, og så finder de næsten 100 skeletter. Ej, hvor er det uhyggeligt! Ja, kronen står, som dengang, den er renoveret lidt. En del af afdelingen, den er, som den var dengang. Og der skulle vi sove inde. Ja. Fordi der har de oplevet, at der, altså, der har været vådt på mærkelige steder, hvor der ikke nødvendigvis skulle være vand. Der har været krasselyde. Der har været lyden af vand, der risler. Og det er, der skal vi sove inde. Og på et tidspunkt, der skal jeg ind og sidde i et badekar. Ja. Og i det her badekar, der har ejeren af kronen, krofatter, han slog dem ihjel på en voldsom måde. Han kvalte dem. Han bankede dem ihjel. Og han har her i det her badekar, han nok druknet unge mennesker. Ej. Ej, jeg håber ikke, der er nogen små børn, der lytter med. Klar. Ja. Og der er han så... Der skal jeg så ind og sidde i det her badekar. Og vi er der, og det er kl. 3 om natten. Der er ikke andre mennesker end os tre og et kamerahold. Og så mens jeg sidder derinde, kender jeg følelsen af, at det er som om, der er nogen, der kigger på jer. Ja. Prøv at forestille dig den følelse, sådan 5 centimeter fra ansigtet. Nej, hvor uhyggeligt! Hvor du sådan, sådan normalt, når man kigger, så, ligesom, så forsvinder det. Men denne her gang forsvandt det ikke. Der var sådan en stor, mørk, jeg kan ikke forklare, hvad det var, skygge, som hang lige foran mit ansigt. Nej, uhyggeligt! Det var det værste, jeg nogensinde har prøvet, og jeg sagde, nu, jeg vil ikke mere. Ja. Og fik fat i kameraholdet, og det ene og det andet, og det var helt forfærdeligt. Og så, og i badekart var jo ikke, der var ikke noget vand sat til, men jeg var våd, da jeg gik derfra. På min numse og på mine strømper. Så du har tisset bukserne? Ja, tisset bukserne. Hvor er det uhyggeligt, Daniel. Ja. Føj for pokker. Det er forfærdeligt. Ej, creepy historie. Ja. Og I skal ud og sende. Ja, ja. Ved jeg ikke, om jeg tør. Held og lykke med det, siger jeg. Jeg kan mærke, at jeg bliver pivbakken. Her er det, vi griner af. I verdens bedste morgen. Ved I hvad? Nej. Emil Thorup, han er et klamt menneske. Der er et årsag til, at jeg siger det, fordi det er ikke noget personligt. Jeg kender ham ikke som sådan. Men han har gjort noget, som jeg virkelig, virkelig synes er ulækker. Jeg har hørt en lille bid af den podcast, der hedder Livet ifølge Emil og Thomas, som han laver sammen med journalisten Thomas Skov. Ja. Og her siger Emil sådan her. Hvis jeg har en lugtetidsmand, så er noget af det bedste, jeg ved. Det er lige fingeren ned. Ja. I kører tommelen rundt. På spidsen, lige... Ja. Lige... Den lille hurtige næsebajer. Lige var krassen af, jeg kan lidt godt lide det, det må jeg sige. Er det ikke ulækkert? Ej, jeg... Synes ikke, det er klamt? Jo! Du siger ingenting, Daniel. Nej. Ej. Nej. Daniel, hvorfor siger du ikke noget? Hvad skal jeg sige? Hvordan har du det med, at han gør sådan noget? Det gør vi da alle sammen. Det der gør vi da ikke alle det sammen. Det gør vi da. Det gør vi ikke. Jeg har da set videoer af fodboldspillere, der klør sig i røven og dufter til fingrene. Ja, ja, men det er altså noget andet, det her lige pludselig at sige. Jeg tænker, jeg har en tissemand, der nok lugter lidt. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at lige køre fingeren rundt og så duft til den, ja, og det er dejligt. Det er jo det der med, at han godt kan lide duften. Og jeg hører det her klip, og jeg tænker, ej, hvor er det klamt, og hvor er det besynderligt. Og så kommer jeg i tanke om noget andet, jeg har hørt. Ja. Oh, nej, det? Fordi jeg tror måske lidt, det er en ting, det her med, at man godt kan lide at lugte til klamme ting. Okay. For jeg har hørt en podcast med sangeren Benjamin Hav, ja, og han siger, sådan her, det er den podcast, der hedder Rejsen, som er lavet sammen med DSB. Jeg har faktisk fået det sådan her. Jeg synes, det lyder sygt der, men det må være naturens måde. Jeg kan ikke være den eneste. Jeg synes, min datters tis lugter godt. Altså, det lyder helt sygt. Det er ikke, fordi jeg rører ved det eller noget, men jeg synes bare, du ved, det lugter godt. Hvad er det, der foregår? Hvor finder du de her ting henne? Ja, altså... I dufter også til jeres eget. Nej, men det en ting er at dufte, det tror jeg, at man lugter til ting. Man kan ikke undgå det. Jamen, det om det nu også lugter, som det skal, og så videre. Men det er billedet af, men det, jeg ved ikke. Men altså, også den der med, at man godt kan lide, ja, lugten. Og nyde, at din datters tis er der, ja, det er jo mærkeligt. Altså, hvis der er nogen, der har prøvet at hente sit barn i børnehaven og få sådan et par tisse underbukser med hjem, som har ligget i en pose i flere timer, så vil man vide, at det er noget, der næsten kan være årsag til, at man er ved at besvime, fordi det lugter så kraspørstigt. Nå, men jeg tænker lidt. Jeg kan fornemme, at det er en ting, det her med, at man faktisk godt kan lide at lugte noget, som i bund og grund lugter klamt. Ja. Og nu skal vi faktisk en tur til Esbjerg, hvor vi kan sige godmorgen til Mark. Godmorgen. Mark, hvad er det, som vi jo alle sammen godt ved lugter forfærdeligt, men som du godt kan lide at lugte til? Surstrømning. Hvor er det ulækkert. Altså, jeg har aldrig set nogen åben surstrømning uden at kaste op. Og det må være på grund af lugten. Men, ja, men
Jeg skal så sige, at mange af de videoer, man ser på internet i dag, hvor de åbner, de åbner så også fuldstændig forkert. Okay. Altså, man åbner det i en spand med vand for ligesom at tage trykket. Ah. Fordi det er jo en kan vi sige, en gæret produkt. Og der er også en årsag til, at de i Sverige, de er simpelthen forudsmålet at have med i fly. Okay. De er simpelthen ikke ombord på fly med. Ja, klart. Fordi der er simpelthen far for, at de springer. Ja. Og det er sket på gangen. Ej, hvor er det... Nej. Forfærdelig. Ej, hvorfor er det, du godt kan lide at lugte til det her? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg ved det faktisk ikke. Altså, det startede med, at altså, jeg kom i Sverige igennem de sidste 27 år. Og mine forældre sommerhus deroppe, og jeg var over til strømningsaften, som hedder, over ved naboen. Okay. Sammen med en fætter, som aldrig har smagt før. Jeg heller ikke. For, sådan lidt, hvis du gør det, så gør jeg det også. Og så smagte vi det. Han var ikke smart, for jeg kunne ikke godt lide det, og så året efter fik jeg det igen. Tusind tak for det, Mark. Lidt. Og så skal vi lige en tur til Esbjerg og sige godmorgen til Jane også. Godmorgen, Jane. Godmorgen. Og Jane, godmorgen. Hvad er det, du godt kan lide at lugte til, som i bund og grund lugter hæsligt? Hundemad. Hundemad. Det er jo det værste. Du kan, altså, det lugter så klamt. Jeg har en lille hund, når han får det, han er super glad, men jeg synes, det er forfærdeligt. Hvorfor kan du lide det? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg tror, det er sådan lidt mindre for barndommen af. Det var, vi havde hunden, og det var altid mig, der skulle fodre dem, da jeg var lille. Åh, det var godt. Jeg troede lige, du havde fået hundemad, da du var lille. Nej. Nej, dog ikke. Det var godt. Men det er sådan, du ved, når jeg åbner en, min hund får den i dag til sin fødselsdag, og ellers så får den sådan noget mega skånekost. Ja. Men når man lige åbner den der sådan... Det dufter af barndom. Åh, det er sjovt. Tak for det, Jane. Okay, god dag. I lige god dag. Måde. Tusind tak, fordi at du har brugt din tid på at lytte til verdens bedste morgenpodcast. Vi håber, du har hygget dig, og hvis du har det, så synes vi, at det kunne være rigtig fedt, hvis du lige skrev en lille anmeldelse. Og så kan vi sige, at i næste uge, der kommer der selvfølgelig et nyt afsnit, så vi høres ved. Og hvis ikke på podcast, så på Skala hver dag mandag til fredag fra klokken 6 til klokken 9. Hej. Og Louise, vi skal jo lige huske at nævne en lille ting. Det skal vi nemlig, for hvis du synes, at der går alt for lang tid, inden vi er klar med en ny udgave af Verdens Bedste Morgen Podcast, så har vi jo noget, du kan bruge tiden på i mellemtiden. Og det er vores gode ven, Dan Racklings nye podcast. Ja, han har taget nogle gode venner med. Den er skide hyggelig og garant for god stemning. Det er Dan Rackling og Venner Podcast. Den bedste tid hedder den. Du finder den der, hvor du lytter til din podcast eller i Skala-appen.